Nå, det er samtidig, at jeg godt kan lige slå sådan en. Hvad med så den næste? Vil du med lidt, pige? Ja. Ja. Hvor bor du hen, så vil jeg næsten hellere hente dig. I Osbjerg. Jo, men så kunne naboerne få det, der snakker om. Mamma, det gjorde jeg også. Nu er vinduet, nu er det over. Eller hvad? Det var ikke det. Nej, nej. Det har jeg sagt mig. Nå, men hvad er adressen i Osbjerg, så vil jeg... Hvornår kører manden på arbejde? Jeg skal få din kone ikke høre det, Jørgen. Nå, ja.